I fucked the stinger face. This is Back Reels and this is Ultimate Survival. Warning. Also a bit of context, this is a video flying from Copenhagen to Portugal for a training camp. Klokken er 4.36, og vi skal skynde os lidt, ellers kommer vi fedt sent til lufthavnen. Det var ubehageligt at pille sådan en PlayStation ud af tasken, mand. What? Nå, sku... Nej, har du den i håndbagagen? Ja, selvfølgelig er det. Hvor skulle ellers er det? Tænk for dig, Birk. Dejlig tur. Jeg troede, jeg havde glemt. Jeg var ved at glemme min ene håndbagage, men vi fik den heldigvis med til sidst. Rigtigt. Var der en PlayStation i? Det var der faktisk ikke. Der er alle mine sko og snacks. Boys, what's boys? Oh, bro. Hey. Yeah. Altså, ja. Damn, for nogle skylde på det. Ja, nok er det så. Ja. Husk, du måde i dag. Fedt. Så filmer vi lige nu, eller hvad? Ja, jeg glemmer det. Ja, vi er samme farve, ikke? Jo, så kunne jeg lige... Altså, og samme kulør. Hello. Så står vi her på det. Ja. Åh, hvem er det? Ja, det er så ikke. Det er jo langt, man. Filmer den nu? Hej allesammen, status. We are going to Portugal. Det var virkelig klamt, det der. Bus ride from airport to hotel for what feels forever. Let's go, champ. What? Nej! Hvad? Fuck! Fucking gør det. Åh, jeg skød også det. Det bliver lortet deres det. After 14 hours of travel, we arrive at our hotel room. I live together with 5 other guys, but our room is much more of a meeting place for a lot of the people in this training camp. And we just hang out, play PlayStation, socializing and doing other stuff, keeping us entertained until we train. Top lining! Oh!